Hej alle sammen, hjertelig velkommen tilbage til min kanal. I dag står det på familiehygge med familien. Min far og min søster kommer her lige om lidt. Og så senere i aften, så skal jeg med min mormor og far op i Nykøbing Sjælland, Gågade. Der er noget, der hedder Honky Tonky, hvor man kan høre noget musik. Og så kan man spise på restauranter og sådan noget. Så ja, det glæder mig til, så det skal nok blive hyggeligt næste gang. I ser noget, så er det nok mig, der er med min far og min søster. Så ja! Okay, i går købte jeg den her højttaler. Den er meget sød. Den spiller ikke så højt musik. Så den tænker jeg på at give til min lille søster. Så den skal hun nok blive glad for. Nu går jeg over i fælleshuset. Jeg er lige i min lejlighed lige. Men nu går jeg over i fælleshuset. Ja. Jamen, lige nu spiller vi Scrabble og Gnale. Så Scrabble spillet. Jeg har min far og min søster. Så ja, vi lykker og drikker Pepsi Max. Så guys, nu skal jeg have en slik. Jeg tror, jeg tager den røde. Jeg går lige her og nyder vejret. Vi ejer en kæmpe grund her på mit bosted. Der er også nogle hus her. Og så er der en her, en lejlighed her. En lejlighed deroppe. Så er der min lejlighed. Yay. Nu sidder jeg som Monster Sink. Så er det længe siden jeg har set den. Den er sgu meget sjov. Hvis I kan huske de her to. Nu sidder jeg så en serie. Og som 2,5 timer, så går vi op i byen. Og med min mormor og far. Nu har jeg lige taget noget øjenskyg på. Ja, og jeg har taget strømper på, fordi jeg synes eddermame, det er blevet koldt. Og jeg har også taget hue på. Ja. Og nu venter jeg egentlig bare på mormor og morfar. Nu har vi lige spist aftensmad. Og for langt siden, altså det er virkelig mange år siden, siden jeg har været 5 år, har jeg ikke spist flæskesteg. Nej, flæskesteg hedder det. Og flæskesvær. Men det smagte jeg så i dag. Og det smagte faktisk meget godt, men jeg synes stadig, det er pisse synd for dyrene. Men ja. Og ja, nu skal jeg til damp på min æsmøg. Og så kommer min mormor og morfar snart. Så nu venter jeg lige på min mormor og morfar. Så jeg glæder mig. Her har vi min morfar. Hvad skal du her spise? Jeg skal have en salatpizza med kylling. Og hvad har du at drikke? Jeg har grondi-grondi. Vi skal være i grondi. Hej mormor. Hej. Hvad skal du her spise? Jeg skal have sådan noget. Bacon og sådan noget på. Lækker. Ja, jeg fik ikke lige afsluttet vloggen i går, men jeg havde en perfekt aften, og vi kom på pizzeria, og så gik vi hjem. Og så drak vi en kop kaffe, mig, min mormor og morfar. Så ja, altså hvis I synes godt om den her vlog, så vil jeg selvfølgelig lave flere af dem. Hej hej.